Hej, jeg hedder Tina, og det er mig, der ejer den her autocamper, som jeg ikke har givet noget navn endnu. Vi skal lige lære hende at kende, men det er en gammel dame, en 89'er Peugeot, som har en ganske fin motor, men resten det er vist en saga blot. Vi har strippet den fuldstændig for ting indvendigt, og dem, jeg købte den af, havde faktisk også taget noget af det strukturelle ud af den. Så det er det, vi skal til at genopbygge nu her. Der skal skiftes alt, hvad der måtte være dårligt osv. Noget god isolering, men lige nu handler det faktisk mest om at få den gjort rigtig godt ren. Og så skal vi da bare et lille skridt ad gangen. Jeg får lidt hjælp. Måske af min far, nogle gode venner måske. Eller så har jeg 2 teenagebørn, som ikke er helt så vilde med ideen, som jeg er, men de kan godt se, at det kunne godt gå hen og blive et rigtig fedt eventyr på et tidspunkt. Så det glæder jeg mig meget til. Ja. Så klik følg, og så ses vi herinde på Vintage Camper Rebuild. Og ja, hvorfor har jeg kaldt den det? Det er fordi, jeg har også en engelsk version af mine videoer, fordi jeg har fundet ud af, at Danmark er jo et lille land. Der er måske 3 mennesker i verden, der taler dansk, og jeg har set rigtig, rigtig mange videoer på YouTube, og der findes mange forskellige sprog, som jeg ikke kan. Jeg kan blandt andet ikke hollandsk, jeg kan ikke italiensk, der er mange ting, jeg ikke kan, og har set rigtig mange af de her videoer. Og det ville være fedt, hvis de var tekstet på enten engelsk, eller måske, at det var på engelsk. Så derfor også navnet. Men ja, det er bare os herude på en bondegård, hvor vi kan stå i lag for regn og vind, og gøre vores drømme til virkelighed. Jeg håber, du har en fantastisk dag, men følg med, hvis du synes, det er fedt, og så ses vi. Ha' en dejlig dag. Hej.